Hey. Alle jer ind på Facebook og YouTube, kan du høre det her. Jeg har en vigtig meddelelse, jeg gerne vil fortælle jer. Okay. Oh. Jeg spiser det som fucking. Jeg går det samme tøj som fucking. Skriver det samme tjek som fucking på Facebook. Bitch, jeg er fucking. Okay, jeg ligner fucking. Nej, okay. Jeg er fucking. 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 A.K.A. Swag. Fucking. Jeg er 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 fucking. A.K.A. Swag. Swag. Swag bossen, go! Oh. Skud til fucksen, a.k.a. Swag bossen. Kald hende swag peace, kald hende swag bad, kald hende swagger east, kald hende east swag. Jeg fucking ligeglad, jeg er så glad. Godt vejr i dag, bitch, jeg vil i bad. Nej, jeg vil ud og svøm, sammen med fucksen, Swag. Swag, kald hende isboksen. Swag, kald hende 10x10. Woo! Kald hende 100x100. Swag, kald hende 4x10. Instrumental. Wow, swag, man. Jeg er fucksen. Bitch, jeg er fucksen. Jeg tror, jeg er fucksen. Fordi jeg ligner fucksen. Swag. Ej, man, hvis du er tvivlet godt, så google det. Forstår du, mener, jeg ligner fucksen på en brik. Jeg ved, hvad jeg skal sige, man. Forstår du, mener, skud til fucksen. Okay. Man, jeg er så glad i dag. Forstår du, mener? Mr. Midnight, instrumentals.